Goddag, jeg hedder Ben Willerslev. Jeg tilbyder dig helt uden forpligtelser muligheden for at begynde en rejse mod mere økonomisk frihed. Den frihed, som mange nok går og ønsker sig. Siden 2005, hvor de første startede på sådan en rejse, er mange kommet rigtig langt. Nogle der er helt til målet. Og der kommer stadig nye til. Det er muligt for alle, der har vilje og troen på sig selv, at blive gældfri og opnå velstand. Du kan starte nu. Det koster ikke noget, og du skal heller ikke forpligte dig til noget. Men blot at udfylde felterne nedenfor og sende dem til mig. Når oplysningerne er registreret, vil du hver dag i en uge på din egen computer modtage en af de 7 orienteringer, som står på denne webside. En af de oplysninger, du giver mig, vil blive videregivet til andre. Du vil få nogle informationer, der kan forberede dig på at tage en beslutning, om du vil begynde rejsen mod mere økonomisk frihed. Tak fordi du lyttede. Jeg ønsker dig en god dag.